Se te pela el chorrito.
det er sådan... Det var nede på Linus.
Thank you.
bare sådan et eller andet. Thank you.
you are in different pictures with your arms.
70. Nej. Så kan du bare flytte ind i det. Det ville være fyldt. Down here as possible to get it.